Fordi der er flere muligheder. Men jeg er i samråd med præsidenten. Sådan har det jo altid været. Hvorfor skal vi lave om på det? Så er valget, det er gået til Nordenfjords i år. Det var ikke overraskende. Solo. Det er gået til Svin! Henrik. Ej, så ser vi overrasket ud, hva'? Det var bare fedt. Så vil jeg gerne overrække formandskæden. Formanden er død, foran ikke leve. Og en fin kasket. Nej, det skal ikke køres. Så er der en lille ting, som du så lige kan åbne. Og så god vind i næste års tid. En havørred. Røde. Nej! Claus Mejland! Nej, vi kører. Nej, Den må man gerne sende rundt, så lige du starter på den med en ordentlig spis. Nu skal lige bunden skal i vejret først. Vis, hvad du står for, formand. Ja, uden prop. Den skulle egentlig have været lidt varmere. Har du en kop? Nej, jeg er helt blank. Er der flere kopper derinde?